Jeg vil gerne give dig 2 tips til, hvordan du kan få mere ud af din eksisterende trafik. Det første tip, det er, at du skal arbejde og optimere dine USP'er. Langt de fleste forbrugere i dag, de forventer, at du har gratis levering, at du har hurtig levering, og at du yder en rigtig god kundeservice. Så tænk der på, hvordan du kan differentiere dig. Det du kan gøre, det er, at du kan eventuelt tilbyde en udvidet garanti, en forlænget bytteret eller en prisgaranti på dine produkter. Det er USP'er, som er rigtig nemme at forstå. De er også rigtig nemme at kommunikere, og de er også rigtig billige at implementere. Et andet tip, det er til dig, der har et mobil eller et responsivt website. Du har nemlig en rigtig god mulighed for at få mere ud af din eksisterende trafik. Du kan nemlig vælge at installere et lille pop-up, som bliver vist til brugere, der kommer fra iPhones eller iPads. Den her pop-up giver så brugeren mulighed for at lave en genvej til din hjemmeside direkte på deres mobil eller tablet. Den her genvej bliver så vist som et ikon, ligesom en app. Det gør, at brugerne de vil besøge din hjemmeside oftere, og de vil også have en højere loyalitet over for dig.